Hvad er der sket med dem? Jo, siger de her, doktor. Jeg kom kørende på cykel, og pludselig satte jeg det hele over styr. Ja, man kan nok sige, at jeg fik en krank skæbne. Men det kan vi jo diskutere fra nu af til jul. Altså, jul. Ja, jeg bliver sgu så nervøs af det her. Jeg går nok hen og bliver kæderyger. Jamen, jeg tror sørme nok, de har brækket benene. Gisp? Jeg mener, gips? Jeg forstår, deres kone også var med. Ja, vi sad på en damecykel, ikke? Men hun sad på stangen, hvis de forstår. Ja, hun brækkede arm, men nu er hun til at køre bil. Det gør ingen forskel. Hun kører alligevel som en brækket arm. Ja, når hun er alene i bilen, så kan man for alvor sige, at den er herreløs. Men ja, doktor, vi må hellere til at komme videre. Siger de, jeg glemte ud af i Destiny, så tiden flyver jo. Nå. No. Ved Gud, hej Frank! Hej! Hej! Nå, du er også rigtig i zoologisk have. Ja, jeg er inde at se på alle de dyr her, skal være her. Nå, hvad er det for nogle dyr? Skaldyr! Hvad? Når man sådan kigger på dyrene, så ser de mig lidt tynde ud. Ja, men de får jo heller ikke noget foder. Nå, hvorfor ikke? Den er for dyr! Hvad? Frank, skal vi ikke gå videre? Jo, det kan vi godt. Jeg er ellers ikke gået videre, siden jeg kom i 10. klasse. Hvad, Frank? Ja? De der, de ser da noget trætte ud. Ja, de har nok lige været ude at løbe. Det var sådan, at oprindeligt skulle der have været en tapir derinde. Så? Men det blev altså en løve. Det var da noget værre noget. Ja! Det var lidt af en brøler. Ved du hvad, du? Den ulv, den har været hjemme med mig og lavet mad. Er det rigtigt, Frank? Ja, det var en ulv i forklæder. Hvad, Frank? Hvad drikker du? En elefant. Den ser ellers farlig ud. Ja. Du skal passe på ikke at røre ved dens tænder, så får du et chok. Nå, hvorfor det? Det er stødtænder. Hvad, Frank? Hvorfor kigger du ikke på de her fascinerende dyr? Fordi jeg har en sæl. Nå. Hvad søren? Hej Frank! Hej! Hej! Så lever du altså? Ja! Er du ikke glad? Altså, kiste glad? Jamen, hvordan var det at være død? Jo, det kunne jeg faktisk rigtig godt lide. Altså, lige. Ja, Frank! Mm-hmm. Hvordan har du det så? Jo tak, bortset fra, man kunne godt blive lidt træt af de der etværelses med låg uden bad. Nå, du har nok gået hen og fået fine fornemmelser af at være død. Overhovedet ikke. Næh, når man bliver begravet, så er man da i hvert fald helt sikker på at bevare jordforbindelsen. Du? Ja? Hvis du graver mig ned igen, altså graver mig ned igen, ved du, hvad du så er? Nej. En spade.
Det er sgu en værre røver, der har denne her forretning, hva'? Nå, hvorfor det? Ja, han er stenhugger. Sig mig, har du spist af græsplænen omme bagved? Nej da. Nå, hvorfor har du så meget jord i hovedet? Jeg driller. Du er en meget sød elm. Elm? Nej, jeg mener, du er en meget sød bø. Bø? Nej, jeg mener, du er en meget sød fyr. Altså, fyr. Nå, jeg må løbe. Jeg skal ned til en kvinde og finde en ny stilling. En ny stilling? Ja, og bagefter, så går jeg nok ud og lede efter et job. Nå, hvad kunne du tænke dig at blive, Frank? Ja, hvis jeg rigtig leder, så bliver jeg måske leder. Altså leder. Hvorfor står du med en is i ansigtet? Jo, jeg skal til frisøren. Ja, og? Jo, så gælder det jo om at holde hovedet koldt. Nå, du skal nok ind og have gjort noget ved håret. Ja, jeg har det som nummerpladerne på min gamle bil. Hvordan det? Jo, jeg skal klippes. Hvad, Frank? Ja? Hvorfor har du pas med? Det kunne jo være, jeg skulle over hårgrænsen. Tror du altid forretningen har ligget her? Nej, hun har også haft forretning i udlandet. Nå, hvor? På en klippeø. Men hun er født i Sakskøbing. Ja, men hun har da rejst meget. Ja, hun har været hårrejsende. Så du alle de møgunger, der løb rundt ud foran frisørsalongen? Ja, det er nogle værre hårrødder. Frank, hvad for en shampoo bruger du, Frank? Jeg bruger en mod skæl, men med den kone, jeg har, så skulle jeg nok have en mere mod udskæl. Du har da ellers sådan et pænt hår. Tak. Det er bare synd, det sidder mellem alle de andre. Hvordan skal du klippes, Frank? Vegetarisk. Hvordan det? Jo, jeg skal karseklippes. Jeg hører, de ikke klipper hår længere her. Altså, længere. Du, Frank, skal vi ikke gå ud og spise sammen bagefter? Jo, så kan vi tage frisøren med. Så kan vi spise klipfisk. Men vi kan ikke gå lige nu. Nå, hvorfor ikke det? Nej, jeg sidder jo i Saksen. Nå, så blev du klippet. Ja. Men det ser alligevel lidt kriset ud. Nå. Hvorfor gør det det? Det er nok fordi, jeg har rægt det med en svinekam. Du, vil du høre et par bevingede ord? Ja. Jeg har lige været ude at flyve.
du Frank? Hæ? Hvornår rejste du egentlig fra Danmark? Jo, det er noget tid siden. Ja, jeg har været i USA. Jeg var lidt bange for i starten, at rejsen gjorde ondt. Hvorfor det? Jo, det var jo en afrejse. Altså en afrejse. Hvordan var USA? Jo, ingen turde gå i skole derovre. De var bange for at blive et. Hvorfor det? Jo, de har jo ikke andet end high schools. Altså, high schools. Frank, du Frank. Mm-hmm. Taler du godt engelsk? Ja, man må jo nok sige, at sprog hører til en af mine allergodeste sider. Frank, hvad er der galt? Jeg kan næsten ikke få vejret. Nå? Og det til trods for, at vi står i en lufthavn. Out, kaff, gart, pil, bil, out. Frank, hvorfor taler du kun i halve sætninger? Jo, vi står jo i en ankomsthal. Fik du ellers noget godt at spise over i USA? Jeg fik en del fast føde, altså fast food. Hvordan var vejret? Varmt, og dog alligevel tempereret. Landet burde måske overveje at kalde sig de forenede termostater. Du havde det altså godt derovre i USA? Ja. Selvom det er dyrt at være glad derovre. Nå, dyrt? Ja, dyrt. Man kunne kun være glad, hvis man havde et dollargrin. Så er du altså glad for at være tilbage i Danmark? For i Danmark har hver en by sit helt eget særpræg. Ja. For eksempel kan du godt ringe fra Ringsted til Thisted. Men du kan ikke tisse fra Thisted til Ringsted. Frank. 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 Nick, gud, hej Frank. Hej, hej. Nå, du er nok en tur på stranden, hva'? Ja, jeg havde ellers planer om at være hjemme. Nå, hvad skete der med de planer? De løb ligesom ud i sandet. Hvad, Frank? Skal du ikke ud og bade? Nej, jeg har det fint her i radiobølgerne. Du kan jo godt lide stranden, Frank. Ja. Og det har jeg kunnet lige siden det øjeblik, jeg kom til verden. Hvorledes det? Jo, da jeg blev født, blev jeg taget med tang. Altså tang. Jeg hører, du mødte min niece forleden. Ja, jeg vil håbe, hun er godt forsikret. Hvorfor det? Jo, hun lavede en ordentlig bule i mine bukser. Med Frank? Hmm? Har du dit badetøj med? Nej, jeg var faktisk ude for at købe noget forleden. Men jeg kunne ikke beslutte mig. Der var for meget at vælge imellem. Nå? Ja, der var faktisk et hav af muligheder. Sådan en dag, hvor man køber badetøj, den kan også være dyr. Ja, badedyr. Nej, priserne var faktisk så lave, at man måtte dukke sig for at gå ind. Nå da. Der løb nok en herre, der tænder seksuelt på grøntsager. Nå, hvorfor det? Ja, så du det ikke? Han løb med råkostjern på. Der er ellers ikke meget at lave på sådan en strand. Du kan gå på safari. På safari? Ja. Og skyde strandløber.
Hvad laver du nu? Jeg er en strandløver. Altså en strandløver. Ja, en sømand har sin ene gang. Ja, og havet har sin bølgegang. Og lægen har sin stuegang. Og H.C. Andersen har sin der var engang. Kunne du godt tænke dig at være sømand? Ah, så vil jeg hellere være vandmand. Altså, vandmand. Gud, hej Frank. Hej. Hvad er der sket med dig? Jeg ved det ikke. Det er ligesom om, jeg vender forkert. Nå, så prøv at vende om. Nej tak, det er hjælp. Hvordan kan jeg takke dig? Nå, det skal du ikke tænke på. Altså, mellem venner. Nå, mellem venner. Hvad kan jeg hjælpe dem med? Jo, tak skal de have. Et menukort, tak. Et menukort? Så gerne. Jo. Her er telefonbogen. Ja, ved I hvad, herr Tjene? Jeg vil gerne se på et par håndmadder. Et par håndmadder? De ønsker måske ikke en forret. Jo, lad os se her. Jeg vil gerne bede om noget næse i sky. Næse i sky? Ønsker de ben i næsen? Ja, tak. Hvad med en hovedret? Jo, hvis de kunne lægge hovedet blød og lægge fingre imellem, hvis de forstår. Det finder vi ud af. Ja. Hvad med en dessert? Hvad med lidt kold skulder eller et par øjne på stilke? Nej, ved I hvad? Giv mig bare hele armen. Så gerne. Det kommer nu. Værsgo. Stop. Hvad søren? De kører uden sele. Jo, men til gengæld har jeg livrem på. Jeg bliver nok nødt til lige at bede om deres kørekort. Hvorfor? Har du ikke et selv? Så bliver jeg nødt til at lige bede den stige ud af bilen. Ved I hvad, herr betjent? Det er altså nemmere sagt end gjort. Hvad søren? Nå, de har måske nyt spiritus. Ej, nyt og nyt. Det er så meget sagt. Jeg har kastet op 4 gange. Så bliver jeg nok nødt til at bede dem om at blæse lidt i en ballon. Hvad er der galt? Tror du, jeg er fuld af løgn? Nej, men de er jo så fulde, de kan ikke engang stå på deres egen ben. Jeg skulle også derfor, at jeg kører, herre betjent. Jamen ved de ikke, at det ikke er tilladt at drikke og så køre bil samtidig? Det er også derfor, jeg er så forfærdelig glad for, at de holder mig ind til siden. For så kan jeg bare sidde her og drikke uden at spille. Jeg bliver nødt til at lige høre dem. Hvad laver de til daglig? Til daglig? Ja. Ja, ved I hvad, så kører jeg faktisk skolebus.